På en dejlig forårsdag tog vi ud på Amager for at se dette flotte Olsenbanden graffiti-maleri. Man ser straks, at der er rigtig meget arbejde bag dette. Det har garanteret taget rigtig lang tid at lave, men rigtig flot er det. Der er rigtig mange detaljer i maleriet, synes jeg. Man ser næsten hele tiden noget nyt. Eller ting, man ikke synes, man lige har lagt mærke til ved første øjekast. Det er rigtig langt maleri. Eller graffiti. Maleri, og vi var simpelthen nødt til at have en selfie af det også. Her er scener fra Olsenbanden derudad. Det er scener ved et møntvaskeri. Og det sjove ved de her lokationer, som man er ude og opleve, det er, at mange gange så kan tingene være forsvundet. Tingene kan se helt anderledes ud. Men i det her tilfælde er det helt fuldstændig vanvittigt, at der stadig ligger et møntvaskeri der, hvor filmen er blevet optaget. Og ikke alene ligger det der stadigvæk, så ligner det sig selv fuldstændig. Bare se her, hvordan det ser ud indenfor. Det ligner sig selv fra filmen. Og så kommer politiet, og de flygter ud af den her dør. Og da politiet er gået, kommer de tilbage til møntvaskeriet. Og det gør de ved den her vej her. Der er Yvonne allerede kommet og sat maskinen i gang, hvilket ikke er særlig heldigt, fordi pengene ligger derinde. Og der kan man også se, at det er fuldstændig som da det blev filmet. Og så er alle pengene blevet til små nullermænd. Men som Yvonne siger... Nå ja, I har jo hele tiden sagt, at de skulle vaskes rene. Jeg har altid undret mig over den her scene, hvorfor er Kjeld og Benny ikke bare tager pengene med, når de løber. Men de forsvinder ud af den her bagindgang, som er her. Og er der egentlig en bagindgang? Ja, der ser faktisk sådan her ud derinde, og der er en bagindgang. Her er købmanden fra Olsenbanden går amok. Scenen er optaget i Brønshøj. Og huset ligner sig selv stadigvæk. De her scener er så optaget i Valby,
og ligesom flettet ind i samme scene. Og også den scene her, hvor Egon han gemmer sig for politiet, er optaget i Valby. Hvorfra man så klipper tilbage til huset i Brønshøj. Hvor købmandsbutikken lå. Egon. Det drejer sig om Verdensbanken. Verdensbanken? Verdensbankens lokalafdeling i København. I Verdensbankens boksanlæg har Holm Hansen deponeret både de 10 millioner dollars og de famøse dokumenter. Dem henter vi. Hold da kæft. Skide godt. Jamen, Verdensbanken. Kan man det? Ja, det vil jeg også nok sige. Altså ærligt talt, Egon, jeg synes nok... Verdensbanken ligger faktisk her på Bellahøj. Sådan her ser bygningen ud i dag. Og her så en scene fra Olsenbanden derudaf. Her sidder Olsenbanden og venter ved det her busstopsted. Der kan man se, der er i hvert fald ikke busstopsted mere, men selve bagvæggen er til at kende. Det er også den scene, hvor de siger, det er nemmere at bryde ud, end at bryde ind. Her er scenen, hvor Geo kommer ud med bilen, og det er samme sted her. Man kan genkende Bellahøjhusene i baggrunden. Og så kører de ned ad den her vej her.